Og det er ikke bare en tekst, det der. Og hvis vi på vej. Men jeg tror, han var en mand, der gjorde en masse gode ting for en masse mennesker. Jeg tror slet ikke på Jesus. Han er Guds søn, og en del af Gud. Jesus var Guds søn, og så er der blevet baseret sådan en religion omkring ham. Han optræder faktisk nok i flere af dem. Mere centrale roller lidt forskellige steder. Ja, jeg tror, jeg vil lidt blive ved det, inden jeg udmyrer mig selv der. Guds søn. Jesus er en god mand, som gjorde rigtig mange gode ting. Hjælp syge og sådan noget, og så... som faktisk også er hovedpersonen i Bibelen. Ja, det er Jesus, tror jeg. It was God's son. Jesus, han var en simpel håndværker, der kom til Jerusalem og spredte godt budskab. Han var en ægte mand. Med nogle evner, som andre mennesker ikke havde. En Guds søn. Han er Guds søn, og han er et godt bevis på, at Gud findes. Ja, på en måde, ja. Det er alle, selvom man var spænddansk, eller om man var højstillet, han var sådan... Man så på folk med samme øjne. Men mirakler vil jeg ikke sige. Okay. Ej, der må jeg være ærlig at sige nej. Den er jeg ikke helt på. Altså, jeg er overbevist om, at han var en historisk person, han har eksisteret. Jeg er overbevist om, at han har samlet folk omkring sig, og at der er opstået historier omkring ham, altså om han har udrettet noget. Det vil jeg faktisk ikke. Hvad jeg tænker om det. Det er i overført betydning. Ikke sådan, ikke sådan mirakler som overnaturlige hændelser. Jeg tror ikke på de mirakler. Ja, men kristendommen jo ikke rigtig overlevet. Det er jo ligesom det største under i hele kristendommens historie, ikke? Nej. Ikke... Nej. Der trækker jeg streg i hvert fald. Okay. Nej, folk genopstår ikke. Følge historien gør det jo med det. Nej, fordi den slags tror jeg ikke på. I don't really know what happened. I'm not totally convinced it's not true. Okay. I've been growing up with that, so part of me believes in it, but the other part questions a lot. So.